Velkommen til dagens julekalender. I dag er det den 13. december, og jeg snakker med Celine om, hvad madro er, og hvad du kan få ud af det. Stærk og smertefri er podcasten for dig, som vil lære mere om styrketræning, smerter, kost og sundhed på en nuanceret måde, uden magiske løfter. Jeg er din vært, Jakob Bermann fra Maxa.dk, og jeg håber, at du vil nyde denne episode. Velkommen til, Celine. I den her episode af vores fantastiske julekalender, der skal vi tale om madro og hvad man kan få ud af at opnå madro. Men inden vi kaster os over det, vil du så ikke fortælle lidt om dig selv? Jo, det vil jeg da. Jeg hedder Celine og jeg er personlig træner og venne i Maxa og har gjort det i 3,5 år nu tror jeg. Mm. Øh, og jeg arbejder typisk med kvinder, som gerne vil øh, tabe sig eller have færre tanker omkring mad, træning, krop. Øh, og egentlig bare leve et liv, som er lidt mere meningsfuldt og ikke forstyrret af tanker om, hvad man burde det gøre eller burde det se ud. Det giver god mening. Og inden du var i Max, så har du jo øvrigt været personlig træner i mange år før. Det er ja. også bare lige for at indskyde det. det Men øh, hvis vi skulle kaste os over dagens tema, kan du så ikke starte med at fortælle en lille smule om, hvad er madro? Jo. Øhm, madro, det er, når et menneske har oplevelsen af, at deres tanker omkring mad ikke afholder dem for at kunne leve et meningsfuldt liv, eller det liv, de gerne vil leve i hvert fald. Øhm. Det kunne fx være friheden til at tage til de sociale arrangementer, man gerne vil tage til, uden at skulle bekymre sig om, hvad der bliver serveret, eller øhm, om man kommer til at spise desserten, eller om man skal drikke den alkohol, der også er der. Det kunne være friheden til at øhm, kunne øh, engagere sig i sit studieliv, øh, uden at man skal have bekymringer om, at øh, man skal ned og træne bagefter, fordi man skal kompensere for noget mad med at komme til at spise dagen for inden, eller at der bliver serveret kage, når man har studiegruppe møder, så at man kan desværre ikke deltage i studiegruppemødet. Eller at der er fredagsbar på studiet, så der kan man ikke komme, fordi man ikke vil indtage kalorier gennem alkohol. Så det lyder som en lang række, kan vi sige, forhindringer og barriere i, i livet, hvis man ikke har madråd, som mm. kan stå i vejen for, at man måske overhovedet kan leve det liv, man føler er meningsfyldt. Ja, det er i hvert fald det, jeg sådan oplever oftest at høre fra klienter, det er, at at mange, de har rigtig mange tanker omkring med og for nogle så fylder det op omkring sådan 90% af ens daglige tanker. Det er omdrejningspunktet. der med omdrejningspunktet. og det er klart, at hvis der kun er 10% tilbage til at tænke andre ting, så bliver det ret begrænset med det liv, man så kan leve. Ikke? Klart. Og det er selvfølgelig bare en subjektiv følelse af det. Der er også ja. mange bliver ubevidste i tanker end det. Er, ikke? Men hvis, selvom man har følelsen af, at 90% af tankerne, det handler om mad, så kan det jo være meget begrænsende. Ja. Ja, og man kunne jo også sprede det ud, så det ikke engang nødvendigvis behøver at være madro, men måske også kropsro i forlængelse af det. Ja, fordi det er jo lidt to sider af samme sag egentlig, og det er jo lidt forskelligt, om om, altså Det er svært at have det ene uden det andet. Ja. Og, og hvad der så kommer først, det er jo meget individuelt, tror jeg. Og Klart. den måde, man liksom, vil jeg arbejde med det på. Jeg tænker, det kunne i hvert fald bare være en måde at brede det ud til, at hvis du sidder derude kan jeg lytte og mærker, at en stor del af dine tanker og følelser hver dag handler om, hvordan din krop ser ud, hvad du spiser, hvad du skal spise, hvad du har spist, hvor meget du må spise, hvordan du skal spise det, om andre ser, at du spiser, hvilket tøj du har på, hvor tæt det sidder, om det strammer for meget, hvad andre tænker om, hvordan de tøj sidder. Hvis nogen tager et billede, og det giver dig et sug i maven, fordi du absolut ikke kan kontrollere jo, hvor det billede nødvendigvis ender, mm. og en lang række andre tanker i den retning, Præcis. så kunne det i hvert fald godt være, at det her med at prøve at arbejde med at finde mere ro med en blanding af krop, øh, kost, træning. måske træning for dem, som, som laver det, øh, det vil jo i hvert fald nok også ofte hænge sammen med det. Mm. Så, så der er i hvert fald lidt i begge retninger. Af, hvordan kan det komme til udtryk, hvis man har mere mad og kropsro? Og også hvordan kan det se ud, hvis man ikke har det? Mm. Og, og hvorfor er det så værdifuldt for mange at at arbejde med det? Skal man ikke bare tabe sig? <laughs> øh, man må gerne tabe sig, men hvis man allerede har det svært, på den måde ens krop ser ud på, så bliver man formentlig ikke lykkeligere ved at tabe sig. Okay. Øh, det kan jo godt ske samtidig med at man arbejder med at komme ned i vægt og arbejder med at kunne øh, acceptere sin krop, og snakke sødere til den, og være mere afslappet omkring mad, så vil man måske blive gladere. Men vægttab i sig selv, det gør der nok ikke gladere. Jeg tror, at vi øh, ligesom har fået fortalt igennem kulturen, der er omkring, sådan, og det, den måde, vi snakker om, om, træning og sundhed og krop på, at, at vægttabet er løsningen. Øh, men tynde mennesker kan også godt være ked af deres krop. Ja. Hvis det var så simpelt, så ville der ikke gå nogen tyndere mennesker rundt og være bekymret i, hvordan deres krop så ud. Så det er bare et eksempel. Og så fordi der ligger så meget sådan kapital i at være sund og have en burs en og en pæn og slank krop, det er jo lidt subjektivt, hvad man vurderer som pæn, ikke? men ligesom idealet, så fylder det jo rigtig meget hos mange mennesker. Mm. Og så kan man godt glemme lidt, at livet også handler om meget andet end hvordan man ser ud og hvad man spiser og hvordan man træner. Ja, så man er ikke hele tiden på jagt efter den næste slankekur. Mm. Man behøver ikke at købe dagbladene hver uge for at finde ud af, hvad er nu den nye dille? Hvad er nu måden, jeg skal tabe mig på? Og man behøver måske ikke, hver gang man kigger sig i spejlet, eller ser et billede, at være lige så kritisk over for hvordan man ser ud. Mm. Så man kan jo sige, at i hvert fald i et eller andet omfang, så kan det stjæle enormt meget glæde, enormt meget energi. Og for rigtig mange er det jo sådan, at når de ser tilbage på nogle af de perioder, for eksempel på et billede, så kan de faktisk se på det med helt nye øjne, som er meget mindre kritiske. Mm. Og det er jo synd, at man ikke kan, ligesom, hvis man kunne bruge koder, som i et computerspil, kunne have den følelse hurtigere. Mm. Altså Ligesom når man nogle gange, der sker et eller andet uh, irriterende i ens liv, og så tænker man, oh, det er virkelig, virkelig frustrerende, men det her det kommer vi til at kunne grine af på et tidspunkt. Hvorfor ikke grine af det nu? Mm. Altså hvorfor ikke kunne mm. gøre den proces uh, kortere? Så hvis man tænker, at, det her med madro og kropsro er noget, man godt kunne tænke sig at arbejde hen imod, og du for eksempel har en klient, som er interesseret i det. Hvordan vil I så arbejde med at opnå det, eller komme i den retning? Jamen, altså slutmålet, det er jo, at man i højere grad øh, kan øh, stole på sine kropssignaler omkring sult og mæthed og nydelse. Øh, men fordi at rigtig mange af mine klienter har brugt mange år på at, og ligesom at underminere det, altså så er de spist efter den første kur, den anden kur, den tredje kur, ikke? Og har brugt mange år på at eksternisere det, og ligesom have nogle regler for, hvordan man skal spise efter. Så at det at skulle spise efter ens sult og mæthed, det er et lidt svært sted at starte for mange egentlig. Ja. Øhm, så det bliver man nødt til at øve sig på gradvist, og, og, og kunne blive bedre til at og ligesom styre, styre de ting, og ligesom at lære at mærke efter, hvordan er det for mig at være sulten, hvordan føles det, og hvordan føles det at være med? Ja, og især hvis man kommer meget fra træningsverdenen, så kan man jo have brugt lang tid på at tracke alle kalorier, man har spist, eller måske har haft en kostplan. Mm. Og hvis man ikke kommer fra træningsverdenen, men mere bare har været, lad os bare sige, vægtfokuseret, mm. så har alle mulige regler omkring kosten fra forskellige slankekur og diæter jo nok også gjort, at man mærker mindre efter. Ja, så det vil, det vil være en lang læringsproces i at genvide tillid til ens kropssignaler, som simpelthen er ongoing, kan man sige. Mm. Um, og så kan det være sådan noget med at neutralisere madens status i værdi, så mange har en tendens til at putte sådan de forbudte fødevarer, de ting, man sådan oplever er svært at spise, eller man får dårlig samvittighed, når man spiser, eller man mister kontrol, når man spiser det, lidt op på en pedestal og tænke, at det er jo bare de bedste fødevarer i hele verden. Det er jo ofte sådan chokolade og is, og chips hører jeg ofte, og Chakitos fra 7-Eleven, det jeg bare også relativt ofte. Jeg tror jeg ikke, helt, jeg ved, hvad det er. Jeg har smagt det en gang nu. Det er sådan noget for stik noget. Nå, okay, okay det, betyder lyder meget lækkert. Det, betyr, altså det er jo lækkert, ja, ja. jeg forstår det jeg godt. Ikke? Ja. Okay. Men en måde, man ligesom kan øh, neutralisere madens værdi, det er at gradvis eksponere sig for det, man tænker, der er forbudt. Fordi der er ikke noget mad, der i sig selv er sundt eller usundt, eller fedende eller ikke fedende, eller godt eller dårligt. Det handler om Langt højere grad om konteksten og mængden, man spiser det i. Ja. Øhm, så det her med at prøve at introducere nogle af de ting, som man tænker, man skal prøve at undgå. I nogle mængder, som man synes er sådan til at være i. Ja, øh, så det ikke er for ubehageligt. Præcis. Det kan være meget forskelligt fra klient til klient, hvor meget det er. Ikke? Men, ja. øh, lige nu har jeg en klient, der spiser en flødebolle fra lavkagehuset hver dag. Mm. Det virker som en meget god udfordring for hende. Og så har jeg nogen, der spiser noget chokolade om aftenen, efter deres aftensmad. Så det kan se ud på lidt forskellige måder, ikke? Men det ideen langt... er ligesom, at man får afvæbnet nogle af de her lidt magiske tanker, ja. øh, om at den her enkelte fødevare, den er så ekstremt velsmagende, eller måske besidder nogle kvaliteter, som værende netop fedende, slankende, usund eller andet, der gør, at man bør udskyde det for evigt. Ja, det og, at man ligesom langsomt får erfaringen af, at jeg kan spise det igen i morgen. Mm. Um, så nu, ja, det er ikke forbudt. Præcis, det er ikke forbudt, så selvom jeg har spist en halv plade, plade chokolade, så behøver jeg ikke spise den anden, anden halvdel også så. nu, fordi jeg kan faktisk gemme den til morgen, og der må jeg også gerne spise den. Ikke? Um, og det går en lidt i tråd med nummer sådan to, der med, at man kan også på at arbejde med en sådan, den der opdeling af sort og hvid. Mm. At, at ting er gode eller dårlige på den ene side, eller sunde eller usunde, eller fedende eller ikke fedende, som vi kort var inde på. Ikke? Mm. At det, det er meget mere i konteksten, og der er ikke noget, der udelukkende er godt, eller udelukkende er dårligt. Nee. Øhm. Og hvis det var så simpelt, at det var en enkelt flødebolle, der gjorde forskellen, eller et stykke kage, så, så ville det nok se helt anderledes ud. Men det er jo netop nogle gange det, at det er meget opdelt i sort-hvide kategorier. sund, usund, fedende, mm. slankende, gode, dårlige fødevarer. kan gøres ufleksibelt, mm. fordi så lidt som du var inde på med chokoladen, jamen så er det måske det, der gør, at man tænker, så kan det fandme også være lige meget, og så spiser man resten. Mm. Og så er det jo paradoxalt nok ikke lige meget længere, fordi der er jo forskel på en brædepande med kage øh, versus et stykke kage. Mm og det der sådan kan ske, det er også, at man er ret hurtig til at spejle spejle ens sådan um, idé om at fødevaren er dårlig, hen på sig selv. Mm. Så nu har jeg spist noget der er dårligt, så nu er jeg jeg er dårligt, ikke? Og så kan den bare spiralisere længere og længere ned og også og være at komme ud af igen. Mm. Mm -hmm. um, og så er det noget som jeg ikke, jeg ikke sådan, så meget handler om mad, men som mange af mine samtaler med klienter alligevel kommer til at handle om. Det er sådan ens værdier. Altså hvordan vil man gerne leve sit liv og hvad der er vigtigt for en i ens hverdag så man langsomt prøver at vende fokuset lidt væk fra maddelen egentlig og så prøve at have fokus på noget af det som man gerne vil have mere af i ens hverdag, eller den ting man gerne vil gøre mere af, hvad der giver en glad og hvad der giver en energi for det er ligesom, det vi vælger at have fokus på, det vokser også, ikke? så når man tænker jeg vil ikke tænke på mad mere, så, så, så bliver ligesom den tanke der begynder at fylde ikke? Så i stedet for at tænke, sådan, hvad vil jeg ikke gøre til, hvad vil jeg gerne gøre mere af, øhm, det kan jeg på en anden måde også gøre lidt godt hånd i hånd med arbejdet omkring mad og krop og træning og det hele egentlig. Giver god mening. Hvad er noget af det, som kan være svært, når man begynder den rejse hen imod mad og krops ro? Altså det, det sværeste, det er nok... Øhm, det er sjovt, hver gang jeg siger til mine klienter, at vi skal prøve at arbejde med sådan en gradvis eksponering af forbudte fødevarer, så kan jeg bare se på deres kropssprog, hvordan det hele det sådan vender sig ind i dem. At de sådan får et meget nervøst smil oftest, og sætter sig lidt tilbage, og sådan tager hænderne lidt sådan rundt omkring sig selv. Ikke? Fordi det er jo meget sådan ulogisk på en eller anden måde, at noget af det, man frygter allermest, og har sværest ved at være omkring, det skal du gøre noget mere. så jeg tror egentlig, det, det sværeste for mange, er ligesom at tage det første skridt til at prøve at gøre det, men så snart man har fået en god oplevelse med det, så er hjernen også smart nok til at kunne sådan, som spejle det ud på andre områder. Mm. Så den kan godt tænke, om det var sådan her, jeg havde det, der, jeg prøvede at spise flødeboller hver gang. Kan jeg vide, om det ikke også passer på pasta og hvidt brød og chokolade? Ja. Men det giver mening ud fra tanken om, at hvis man tror, Helt sikkert. at den her fødevare der sidder nogle helt exceptionelle kvaliteter, ja. eller man har en følelse af, at jeg kan slet ikke stoppe. Mm. Hvis jeg spiser en, spiser jeg dem alle sammen. Mm. Og det siger man måske, fordi det er ens erfaring også. Mm. Så er det jo klart, at tanken om at skulle spise en, ja, en aftale mm. med dig, ja. når man egentlig er kommet, fordi man har fået at vide, mm. eller har tanken om, man skal få fået at vide, hvad man øh, burde mm. spise for at være mm. sådan en af de sunde. Så strider det jo mod det. Men hvis man synes, det er spændende, så tænker jeg, at man kunne prøve at høre episode 29 af Stærk og Smertefri, hvor jeg snakker med Anne Gormand fra krops mm. sige mad Institutet, instituttet øh, som handler om jeg ja, gradvis eksponering, øh, hvordan man netop ved at spise det, man frygter, kan finde ja. mere ro. Ja. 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 <laughs> ja. Er det det, vi skal sige omkring øh, madro i den her episode, eller har du nogen afsluttende noter en god historie fra en klient, du kommer til at tænke på? Jeg tror egentlig, at den afsluttende note, det er, at øh, jeg synes, min klient, der har oplevelsen af, at det faktisk nu kommer det til at lyde sindssygt provokerende, altså når jeg siger det, kan jeg kan næsten ikke sige det, men at det faktisk ikke er så svært, og dermed ikke sagt, at det ikke er svært, fordi det kræver sådan en masse mental overvendelse, men når vi ligesom får snakket os frem til, øh, måden det kan gøres på, og de gør det, så kommer de tit tilbage, og siger sådan, det var faktisk ikke så slemt, som jeg gik og regnede med, det ville være. Og det er jo det, der ofte er med frygt. Det bliver det... til et meget større uh, ubehageligt billede, end det måske egentlig behøver at være. Præcis. Så jeg tror sådan, den afsluttende note, det, det kunne være, at øhm... dine tanker om, hvordan det er, de er meget værre, end hvad, det, hvad reelt set det kommer til at blive i situationen. Stærkt. <laughs>